Det er jo fint, at I er dygtige til at regne og læse og skrive og tale sprog i skolen. Men når I bliver voksne og skal ud og arbejde, så er der faktisk rigtig mange virksomheder, der efterspørger unge, som kan noget ganske særligt. Så derfor er det vigtigt, at I også gør umage på alt det kreative. Og det er jo det, jeg har for i dag. Så husk at give den gas. Tegnefestival i Horsens er i 2015 6 dage proppet med workshops for skoler og for enkelte individer, der kommer om eftermiddagen. Blandt selv Monster Laboratoriet er en hemmelig klubworkshop, hvor man på Søndergade i Horsens kunne mixe forskellige dele af dyr, flytte dem rundt på den store væg, hvor de var monteret, og så kunne man mixe og lave og skabe sine egne dyr. Skole mod skole tegnebattle er en mangekamp for skoleklasser, hvor man stiller med et hold på 7, som skal tegne sig igennem flere forskellige discipliner. Og så får man point efter hver disciplin, og til sidst, når man lægger pointene sammen, så har man Danmarks bedst tegnende skole. De her skole mod skole tegnekampe afholder vi 3 dage under Tegnefestivalugen. Vi afholder den for grundskoler, vi afholder den for efterskoler, og vi afholder den for gymnasier. Jeg skal høre, de klassiske tegnere er klar, som i mega klar. Skal vi lige klappe dem i gang? Klap lige af den, der skal til at gøre nu. Og tiden på de klassiske tegnere starter nu. Værsgo. Generelt set kan man sige, at I mangler alle sammen og gøre den her lidt tydeligere. Også den her øjenlinje, den kan man lade gå hele vejen rundt. Så den måde, man kan ordne det der med forkobling på armen, det er, at hvis man gør hånden mørkere, så vil det se mere rigtigt ud, fordi så vil resten af kroppen være længere væk. Har I forstået det? Ja. Yes! Jeg kan fortælle, at dommerne er ikke enige, så afgørelsen i år er 2 dommere for den ene skole og 1 dommer for den anden skole. Sejren går til Sankt Ibs skole, der har Bælteforeningen. Giv dem en stor hånd! Vi er en hemmelig klub, og det her er Jean Piers pudelperukkeri. Alle de smukke damer laver pudelperukker til deres hår, for de har skrækkeligt hår. Men nu bliver det smukt og er papir. Her på Tegnefestivalen der er vi rykket med Askov Efterskole hernede i bycentret, hvor vi tegner dyrearkitektur. Vi har simpelthen kreeret en skyline af huse ud af dyr. Så vi har fået lov til at tegne herinde, hvor vi så har tegnet med hvid postkartus på glasvinduerne, for at få den her outline-effekt af en skyline. Jeg hedder Linda Højgaard Svendsen, og jeg kommer fra EO Gymnasium. Vi er til Tegnefestival i Horsens, og det er vi først og fremmest, fordi vi vandt tegnebattlen sidste år, så vi har 7 dygtige tegnere, der kæmper for at få bæltet med hjem igen. Og desuden så har vi et første G-hold med, som er til workshop. Jeg hedder Pernille, og jeg er ude fra EO Gymnasium, og jeg var med til at vinde tegnebattlen sidste år. Og selve tegnebattlen den går ud på, at vi er 4 gymnasier, som kæmper internt. Hver gymnasium har 7 deltagere, der stiller op i hver sin tegnekategori. Min kategori var for eksempel arkitektur. I selve konkurrencen er der 7 discipliner. I år er de 7 discipliner klassisk tegning, tegn som du vil, tegn med ord, tegn med cirkler og ovaler, tegn med tape, arkitektur og fladespænding. Den her workshop handler om, at vi har nogle gymnasieelever, som hacker de her Wolf Morgenthaler bøger. Det drejer sig om, at man skal lave nogle karakterer om, og man skal lave nogle baggrunde om. Vi laver noget af det, som er todimensionelt. Det laver vi også tredimensionelt, så det sådan ligesom popper ud.
Det handler rigtig meget om karakterudvikling og konceptudvikling, og om at lære at bruge de materialer, man har. I forhold til f.eks. karaktererne skal gerne overdrives, så man forstår, hvad der ligesom er vigtigt. Wullf-Morgenthaler og universet er ret overdrevet i forvejen, og så kan det godt være sjovt, at man kan få lov til selv at give sit besøg til, hvordan det kunne se ud. Jeg hedder Rasmus og kommer fra Arkitektskolen i Aarhus, og vi er 4 mennesker, der får lov til at lave sådan en workshop her med en masse dejlige 8. klasser om det, vi kalder storslået arkitektur. Og kort fortalt, så er det egentlig bare sådan en tegne-bygge-workshop, hvor de får lov til at prøve kræfter med noget af det, vi sidder med til daglig i sådan et lavformat, hvor vi har en masse Lego for eksempel, og en hel masse papir, vi skal have tegnet på, så det er bare med at få noget for hånden. Og vi håber, at de får en smag for det her med sådan at udtrykke sig kreativt og tænke ud af kassen i sådan en kontekst. For eksempel lige nu, så dem her om bagved, de sidder og er i gang med at bygge nogle små dyr Lego, som så lige om lidt, det ved de ikke nu, skal blive til en bygning i en tegning. Så sådan nogle små øvelser laver vi med dem, og så har vi en større opgave til sidst, hvor de både skal bygge og tegne og lime nogle pinde sammen, så de får sådan en stor fælles konstruktion, som de kan blive lidt imponeret af, fordi det er ikke sikkert, at når de kommer her, tror de kan lave noget, der sådan bliver stort og flot og sådan lidt mastodontisk. Men det er vores håb, at det bliver det. Den grønne friskole fra Amager kom forbi, blev i Horsens i flere dage. De overnattede i byen og havde adgang til skolekøkken og sådan noget, og de deltog i 3 eller 4 workshops i løbet af bare 2,5 døgn. Tegnefestival er også muligheden for at lave meget store plots, print, der kommer op i bybilledet, så alle, der går på Søndergade i Horsens, i Horsens Midtby, får mulighed for at se, hvor langt man kan drive det, hvis man er ung eller barn, og virkelig vil det her med at arbejde visuelt i tegning og andet. Så der er en stor udstilling med typisk 10-12 store plots af meget, meget høj kvalitet.